Dykkerstige påvirker sig nogle forskellige ting. En af tingene kan fx være kraft, som har symbolet F og har enheden Newton. Det repræsenteres ved pile, f.eks. når vi tegner det geografisk, så bruger vi pile. Jo længere en pil er, jo større er kraften. Hvilken vej pilen peger, det er kraftens retning. En kraft kan fx være tyngdekraften, som defineres ved F er lige med m gange g. G, det er vores tyngdeacceleration, som afhænger af, hvor i verden vi befinder os. Det vil sige vores geografiske punkt. Her er den position. Her i Danmark, så har vi størrelsen, som hedder 9,82 meter over sekunder enden. En anden ting, han påvirker sig, det er densiteten. Den har en definition, som hedder rho er lige med m divideret med v, som er volumen og massen, og har enheden kilo over meter i tredje. Densiteten, den symboliseres med dette symbol, som kaldes rho. Det er et græsk bogstav. Han påvirker sig også af opdriften, som er givet ved F op, er lige med rho, som er vandets densitet, ganget med vandets volumen, ganget med vores tyngdeacceleration. Det vil sige, at hvis vi var her i Danmark, så ville vi gange med 9,82, fordi det var det, der var tyngdeacceleration her i Danmark. Ja. På et legeme, der er det samme som tyngdekraften på den fortrængte vandmaske. Dykkerstige, han påvirkes også af tryk, som har en definition, som hedder P er lige med F divideret med A, hvor A det er arealet, og F det er en kraft vinkelret på arealet. Tryk har symbolet P, og har enheden PA er lige med N divideret med, N over meter i enden. Og det udtales altså Pascal. Det måles med et barometer, og i en væske, hvis vi skal måle trykket i en væske, så bruger vi formlen, som hedder P er lige med P0 plus rho gange tyngdeacceleration gange højden. Han påvirker sig også af andre forhold, som f.eks. luft, strøm, psyke, puls og nedkøling, men det der kræfter ikke kommer til i denne omgang. Farvel.